Ma penso che è giusto o un altro? No, questo è quello giusto. Purtroppo, essendo un lavoro un po' vecchio.
freddo. Ain't gonna happen.
dem skal i hvert fald ud. Os? Nej, ikke løgne da. Var det også løgne? Ja, det kan godt forestille dem. Jeg tænker, vi... Vi kan det i flere end den her. Nej, så tager du bare planterne op, og så... Jo, nu når vi har dem. Det er ikke et løg. Næste står det bare bedst bare at så i jorden.
Thank you.